fra ovenaf med de spørgsmål, I synes var vigtigst, at vi fik stillet. Og så vil de tre herrer byde ind med hvem der vil tage føretrøjen på de enkelte svar. Så lad os starte fra toppen af. Hvis du holder igen med forbruget for at skåne klimaet, og din nabo flyver til Malaga i nyt tøj, snyder du så ikke i virkeligheden dig selv? Thor. Der er en berømt dansk rigmand, Christian Kær. Han har engang været gift med Jan Spies, og jeg ved ikke hvad, som han gør, han kommer i billedbladene. Som engang har erklæret, at det værste han ved, det er nyt tøj. Han hader simpelthen at få nyt tøj på, som krasser og klør. Han kan meget bedre lide brugt tøj, som han har gået med længe. Selvom han jo er så rig, så han kan købe alt det nye tøj, han vil. I virkeligheden er det fedeste jo tøj, som ikke er nyt. Det er jo en underlig sådan, de andres blik på en og mode og sådan noget, der gør, at man hele tiden vil købe nyt tøj. Det rigtig fede er noget, som er gået til. Og derfor, hvis det er synd for dig, der stiller spørgsmålet, at dit nabo flyver til Malaga i nyt tøj, og du så spørger, om du ikke snyder dig selv, og du holder igen med dit forbrug, så vil jeg sige, er det nu sikkert, at det er så fedt at flyve til Malaga hele tiden? Er det egentlig så sikkert, at det er skide sjovt, bare fordi vi kan, og skulle to gange til Thailand hvert år? Er det måske ikke sådan, at vi virkelig bare skulle opdage det sted, hvor vi er i forvejen, og finde ud af, at det var enormt fedt? Hvorfor er vi aldrig turister i København, når vi bor i København? Det er sgu da meget sjovere, end at være turist i Bangkok, skulle jeg hilse at sige. Så måske er det ikke noget med, at man snyder sig selv. Måske er det noget med, at man får adgang til en glæde og en direkthed af oplevelse, som man ellers aldrig får. Danmarks Naturfredningsforenings blad spurgte engang en hel masse kendisser om, hvad er det fedeste sted i verden, og der var ingen grænser for, hvad folk ikke kunne i den der enquete af Angkor Wat og tibetanske ting og Andesbjerg og jeg ved ikke hvad. Og jeg udnævnte et bestemt lille sø i Dyrehaven til det smukkeste sted i verden, for der gik jeg dengang tur hver dag. Jeg tror, det handler enormt meget om at få øje på, hvor rig livet er lige der, hvor vi er. Og det er sikkert noget afsavn, at vi ikke hele tiden skal ud og flyve de der åndssvage flyvemaskiner og gå i de der åndssvage, knitrende nye tøj. Men at vi skal bare genlære vores sanselighed og så sige fuck op til alle de der markedsmekanismer, der gør, at vi skal købe alt det der skravelse. Men ligger der ikke nedenunder det spørgsmål, dybest set et slags spørgsmål, der hedder, hvad nytter den individuelle handling egentlig, når alle de andre løber den anden vej? Det gør der muligvis, men her var det misundelsens problem, ikke? Hvis den anden må, hvorfor må jeg så ikke? Og man kan sige, det rører jo hele spørgsmålet om, hvad er der godt ved at hjælpe planeten, eller ved at hjælpe andre mennesker? Og der er noget af det, man jo har erfaret i den videnskabelige verden, som Svend kender vældig til, i de seneste årtier er jo det her med, at der er ikke noget, der gør en så glad i låget, som at hjælpe andre mennesker. Mm. Og det vil jeg generalisere til, at der er ikke noget, der gør en så glad i låget, som at være med til at redde den planet, man bor på. Ja. Så hvis man går rundt og føler, mit liv er, så vidt jeg nu kan, tilstræbt til at blive en del af løsningen, i stedet for en del af problemet. Mm. Og hvert eneste dag, hvert eneste øjeblik, træffer jeg beslutninger, som så vidt det nu er en lille mig muligt, rækker den rigtige retning. Så bliver man fyldt af en indre glød og en indre glæde, som er 1000 gange meget mere værd end alt det der arve, som man kan købe i stormassen. Altså, jeg vil også bare supplere på det helt lavpraktiske punkt. Jeg hader at købe ting. Og det er ikke fordi, jeg hader at bruge penge eller tænker på miljøet. Jeg hader bare at bruge tid på det. Så jeg køber alt mit tøj en gang om året under udsalg. Og så lider jeg ved at prøve alt det der tøj. Og så håber jeg, at det holder. Og jeg er hamrende træt af at købe ting, der ikke holder. Fordi de netop er blevet skabt til, at de skal gå til og forsvinde. Ikke? Og så du skal købe noget nyt. Altså jeg tror også, altså, at den der forbruger, altså det her med, at vi alle sammen elsker at forbruge, er jeg ikke sikker på er rigtigt. Altså de fleste af os elsker at få noget, der er kvalitet, altså, og som vi kan bruge rigtig længe. Ikke? Og så apropos det, Thor sagde til sidst med glæden, altså der var en meget klog antropolog, meget ældre kvinde, der hedder Ida Nikolajsen, der sagde til mig en gang, hvor jeg var i krise, og hun, Rane, husk, Det lærer man, når man bliver ældre. Det vigtigste er ikke at få, men at give. Det er det vigtigste i livet, at få lov at give noget. Ikke? Og, det er jo, og det er jo fuldstændig rigtigt. Og det er jo derfor, at der er den her sandhed i, altså, at hvis man tror, man kan blive lykkelig gennem forbrug, så må man indse, at så tager man fejl. Altså, fordi det kan man ikke. Altså, men man kan blive lykkelig af at give noget til andre mennesker. Ikke? Nu synes jeg måske, I kommer lidt højt op på. Ja, det synes jeg også. Altså, jeg skal være den første til at kritisere forbrugersamfundet og den her åndløse forbrugermentalitet osv. Men
Der var også noget i spørgsmålet, som altså det var ikke kun det nye tøj, det var også det her med at flyve til Malaga, og det er jo ikke nødvendigvis kun et forbrugsprojekt. Det kan også være et ferieprojekt, hvor man tager ned og er et dejligt sted sammen med sin familie og skaber nogle gode oplevelser sammen og en fortælling om, hvem vi er og så videre. Altså, så bliver det pludselig lidt vanskeligere at sige, okay, skal jeg så virkelig også gå glip af det for at redde kloden, når nu naboen tager ned til Malaga og kommer hjem som en genoplevet familie med alle mulige gode erfaringer sammen. Den synes jeg så bliver lidt sværere. Altså, jeg synes ikke, det er så nemt, det der. Altså, jeg er fuldstændig enig i det, I siger jo. Men jeg synes bare ikke sådan rent personligt, det er så nemt bare at sige, sådan er det. Jeg synes virkelig, det er nogle ægte dilemmaer der. Men jeg prøver at insistere på noget af det samme, jeg hører jer sige. Altså, den her, vi har jo alle sammen lov til at have vores naive grundprincipper og sådan noget. Altså, nogen tror på reinkarnation, og andre, som jeg, mener som Sokrates, at det er bedre at... det er værre at gøre ondt, end at lide ondt. Altså, det er den, der bliver straffet mest ved at gøre det forkerte. Det er den, der gør det, og ikke den, der går ud over. Mm. Og det kan man ikke bevise. Altså, det er sådan en eksistentiel, filosofisk, naiv... drøm, eller hvad man skal kalde det. Men jeg tror faktisk, det er en god ledestjerne i livet. Så man skal ikke være så ked af, at nogen gør noget, som jeg ikke kan gøre, eller fordi, hvis det er forkert, det der bliver gjort, selvom det også er nydelsesfuldt. Der er en gevinst ved at være den, der er subjekt for det gode. Men altså, jeg er jo totalt hyggelig, og jeg har jo lige bestilt en efterårsferie til, ikke Malaga, men London, fordi vi lovede børnene, at de skulle til London. Jeg har brugt en hel dag på at finde nogle billetter, så vi ikke skulle flyve med Ryanair, ikke? Fordi det er også forkert. Og så betyder det så, at vi skal rundt og mellemlande og faktisk flyve længere og bruge mere CO2. Men til gengæld så flyver vi ikke med det luftfartselskab, som ikke har nogen overenskomst og som behandler deres ansatte virkelig, virkelig dårligt. Og der er bare et eller andet med, at i et meget uretfærdigt system, vi har bygget op, der er det umuligt at gøre det rigtige. Men man kan prøve at gøre det mindst forkerte. Og det er sådan den ambition, jeg mener er realistisk at have. Og så er ikke noget med at købe tøj i London? Nej, vi køber ikke tøj derovre, det lover jeg. Ja. Men prøv at følge den praktiske tanke, som er det spørgsmål, der ligger øverst nu. Altså, hvilke handlemuligheder har vi egentlig? Altså, hvis man kan omlægge til at ikke at flyve med Ryanair, er det ikke et eksempel på. Men hvad med dagligdagen? Der ligger jo den sandhed i de spørgsmål, som er, at vi kan appellere til det enkelte menneske, og i de fleste tilfælde vil det gå ligesom det gik dig, altså at du tager det, altså vælger mellem to under, ikke? Med din flybillet der. Men faktum er jo også, at det er nogle grundlæggende strukturelle forandringer, der skal til. Altså at man har bygget en økonomi op omkring vækst, endeløst vækst, som en drivkraft, at man har et finansministerie, der sidder og styrer økonomien ud fra princippet om, at du ved, at man skal konstant effektivisere. Altså, der er jo nogle grundlæggende samfundsmæssige strukturer, som skal ændres. Og der må jeg jo bare sige, at der er der nok kun én vej. Altså, og det er en folkelig protest. Altså, det er, at befolkningerne rejser sig i protest mod ting, som mod modeller, som helt tydeligt ikke tjener, kan man sige, menneskeheden. Altså, det kan også være at der er nogen, der lever i dyb fattigdom, og andre, der ikke gør det. Altså, der er der kun én vej, og det er det er at tænde faklerne, var jeg ved at sige. Altså, ikke? Og så rejse sig i protest. Og man kan sige, den del af det håber jeg, der kommer mere af. Altså, fordi min generation, altså min forældres generation, 68'erne, de bliver kritiseret meget, men man må give dem, at de rejser sig sgu i protest, ikke? Og den dimension mangler simpelthen, eller synes at være meget svag i vores samfund i dag, og den tror jeg, altså den skal til, hvis man vil grundlæggende lave om på det der, ikke? Men så lad os prøve at følge Jenses tanke, at vi rejser os i, hvis vi følger din tanke, vi rejser os i protest,
hvad så med resten af verden, som for nogens dels vedkommende slet ikke er nået til det velstandsniveau, vi har endnu, og på vej derop, en ny middelklasse. Hvad hjælper protesten i lille Danmark så? Jamen protesten, altså var det Karl Marx, der sagde, at den kunne sprede sig som en steppebrand, eller noget i den stil, jeg kan ikke huske, eller de smider lænkerne i flok, eller hvad fanden det var, han sagde, men altså der var noget rigtigt i det, i den forstand, at det her, det er jo en kamp for menneskeheden, altså det er en kollektiv kamp, og den kan man sige, den dimension er blevet... er skubbet til side i denne her fokusering på det individuelle, ikke? Og derfor så ligger der også der ligger jo en sandhed i de spørgsmål, fordi at svaret helt tydeligvis, det fuldendte svar, ligger ikke kun i, at den enkelte ændrer praksis. Altså jeg tror meget på, at forbrugeren, og det har jo også vist sig, forbrugeren kan jo tvinge virksomheder til at opføre sig anderledes, men det ændrer ikke på den grundlæggende struktur, som er, har en, altså, som er destruktiv, altså set med miljøhensyn og med lighedshensyn, altså at du har bygget en verden op omkring en vækstmotor. Og på et eller andet tidspunkt, så er jeg ganske overbevist om, at menneskeheden, og ikke bare lille Danmark, men menneskeheden vil se, at det her, det er uholdbart. Altså, vi ser det jo allerede, men vi vil se det endnu kraftigere. Og der håber jeg, at man altså tids nok rejser sig i protest mod de her systemer og tvinger alternativ tænkning til. Ikke? Altså, fordi det, der skal til. Altså, det er alternativ tænkning. Ja. Men det er jo djævelsk. Fordi, jeg mener, det er djævelsk, fordi altså, det der Karl Marx med at smide lænkerne og rejse sig i protest mod undertrykkelsen og søge frigørelsen osv., det er jo lige præcis det, de fattige i Kina og Indien er i færd med på en vis måde, ikke? Altså, de er jo i færd med at kæmpe sig til goder og frihed, som vi måske tager for givet, nogle livsmuligheder. Så de er jo engageret i den kamp. Men hvis det så viser sig, at netop den kamp har de her klimamæssige konsekvenser, at de får et forbrug, der er lige så stort som vores, jamen så er det ikke bæredygtigt på nogen som helst måde. Det er jo allerede ikke bæredygtigt, så er det bare endnu værre. Så er der en kæmpe opgave med at gentænke, hvad er frihed? Fordi mennesket vil gerne være frie, og vi har jo så tænkt på mange måder, og det er selvfølgelig at simplificere helt enormt, men frihed er friheden til at forbruge. Friheden er friheden til at kunne netop flyve hen, hvor man vil, være så rig, at man kan gøre, hvad man vil. Og spørgsmålet er, for det første, om det overhovedet er frihed, og der argumenterer I så for, jamen, det er det måske egentlig ikke rigtigt. Altså, det er måske en ny form for slaveri. Men det, jeg mener bare, det kommer jo indefra. Ikke? Altså, det er jo det, vi har lært og det er frihed. Det er det, vi efterspørger. Og det er det, de her fattige mennesker overalt i verden forsøger at nærme sig. Og der har jeg bare et stort problem med, at vi sidder, fordi vi har erhvervet os de friheder og de muligheder og de ressourcer, og fortæller dem, at ej, men så fedt er det altså heller ikke. Og hvis det ligefrem skader klimaet, så synes vi egentlig ikke, at de skal være ligesom os alligevel. Altså, der er bare noget sådan ubehagelig kolonialistisk tænkning over det der. Ja, det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, der er en farlig ahistoriskhed i den der måde at sige kolonialisme på. På den måde, at det, som vi kan påvirke, en lille nation som Danmark kan påvirke verden med, det er nye drømme, det er nye måder at se tingene på, at lave cykelstier, som bliver kaldt Copenhagen Lanes, at nogle smedemestre og nogle græsrodsaktivister i 70'erne fik nogle vindmøller op at stå, som nu er ved at brede sig over hele verden, og som Kina nu er blevet førende med, og som er mange af de danske teknologier, er jo nogen, som nu bliver overtaget. Hvis man kan skabe nogle andre drømmer, nogle andre forhåbninger end et kulkraftværk og et amerikansk dollargrin, så har man skabt noget, som kan inspirere andre. Og man gør det for sin egen skyld, det er derfor, det virker, fordi man gør det for sin egen skyld, men det kan sprede sig. Og derfor vil jeg sige, det afgørende er jo ikke bare, at de må ikke få det, vi har haft, men at det, vi har haft, var for åndssvagt. Vi vil da hellere have en Tesla, end vi vil have en benzinbil. Vi vil da hellere have en decentral vindmølle-energiforsyning, end vi vil have kulkraftværker. Og derfor kan vi drømme, som kan sprede sig. Så det er ikke sådan et spil med, at de må ikke få det, vi har haft. Det er et spil, der handler om, vi har lavet nogle fejl,
prøv at se, hvor åndssvage I er, hvis I gør dem igen. Der er noget her, der er meget sjovt. Og der er flere, der har været inde på, at de gerne vil have jer til at være lidt konkrete med, hvad I gør personligt. Der har været nogle forslag. Er der nogen, der sidder og brænder ind med et rigtig godt råd derhjemme, som følger lignende spørgsmål, hvordan man kan spare på CO2? Er det måske et spørgsmål, vi skal sende videre til tænketanken Concito, der arbejder med det slags ting? Altså op med at spise meget oksekød. Ja. Det er et godt sted at starte. Jeg vil ikke tænke i klimakvoter. Jeg vil hellere tænke i, hvor livsglæden er i at undersøge, om der ikke er nogen egen livsglæde, som er størst udenfor. For eksempel at cykelferie, tror jeg faktisk, giver mere livsglæde end turen til Thailand. Men insisterer på, at det skal være sjovt, og det skal ikke være sådan et eller andet med at købe sig til et eller andet. Og lad være med at spise så meget oksekød, er jeg helt med på. Men det vigtigste er at udforske et madunivers, som er stort og rigt, når man holder op med at lade hakket oksekød og hakket svinekød indgå i madlavningen hver anden dag. Så er der pludselig nogle nye muligheder, der åbner sig. Men man skal have appetit for at revolutionere vores spisevaner. Men man skal ikke lide afsavn. Og så er der en, der har forsøgt at korrigere os lidt, fordi vi taler om jordens undergang, og siger, jamen her handler det her ikke i virkeligheden om menneskets undergang. Og jeg ved ikke, om der under det ligger et eller andet, men så slemt er det jo heller ikke, fordi livet går videre, selv hvis vi ikke skulle kunne bebo denne her planet. Ja, det gør det jo, og det er så måske også noget af det, de herrer der, måske især Thor talte for indledningsvis, at skal der en trøst i det. Jeg har brugt en del af sommerferien på at læse et forfatterskab. Jeg gør en varm reklame for ham. Han er død i 90'erne. Hans Jonas, en jødisk filosof, der flygtede fra Tyskland og virkede i USA, og var en af de sådan, første klimafilosofer og teknologikritiske filosofer, som har skrevet nogle helt fantastiske ting, Hans Jonas der. Og som han har sådan en, han kalder det en eksistentiel fortolkning af biologiske kendsgerninger. Så han tænker ud af Darwin, og at vi er en dyreart, og vi tilhører den store natur, men han fortolker det eksistentielt, og ligesom beånde de kendsgerninger der, og det synes jeg, han gør rigtig fint. Han sætter ikke mennesket op på en piedestal, men han siger alligevel, og det er det, jeg synes, der er interessant i forhold til det spørgsmål der, at mennesket har en pligt til at eksistere. Og vi har en pligt til at eksistere, fordi vi er det eneste dyr, der kan tage ansvar. Og det er på en eller anden måde et forunderligt resultat af nogle evolutionære processer, der har pågået gennem rigtig mange år. Altså, vi er jo ikke de eneste dyr, der har rettigheder, så at sige. Der findes en dyreværnslov, vi må ikke mishandle dyrene. Det gør vi så alligevel, men vi burde ikke gøre det, og det ved vi godt, og vi kan se et dyr, der lider, og føle med det, osv. Men dyrene har ikke rettigheder, vel? Undskyld, de har ikke pligter. De har ikke forpligtelser, de har ikke ansvar, men det har mennesket, og det har vi fået. Så jeg synes, jeg formår meget fint at argumentere for, at vi har det han kalder ansvarsimperativet. Det er, at vi har en pligt til fortsat at kunne eksistere, og vi skal kæmpe alt, hvad vi kan for at opretholde muligheden for, at der kan være menneskeligt liv på den her jord. Og det forudsætter så, at vi også opretter muligheden for, at der er alle mulige andre former for liv på den her jord. Så det er selvfølgelig ikke jordens undergang, som, altså jorden som fysisk genstand i solsystemet, vi taler om her. Det er menneskets undergang, men mennesket er jo det her ansvarstagende, altså det er et beåndet dyr på en måde, som intet andet væsen er. Så derfor er det noget særligt, med far for at lyde antropocentrisk. Så jeg synes på den måde, vi har ret til at være antropocentriske, ligesom myrerne har ret til at være myrecentriske. Men forskellen på myren og mennesket, det er, at vi som mennesker kan være ked af, at der kommer nogen og sparker til myretunen for sjov. Myrerne er ikke ked af og underminere fundamentet på mit hus, så det bliver skadet. Og, altså, så vi kan tage en anden form for ansvar. Det betyder selvfølgelig også, at vi kan agere ondt på en anden måde end dyrene. Altså, der findes ikke onde dyr, men der findes onde mennesker og onde handlinger. Så det er derfor, jeg synes, at psykologi er interessant, fordi vi er på den måde et interessant væsen. Så vil I blive udfordret her, tror jeg, med det næste spørgsmål omkring pengesystemet. Ja. Kan det opdateres, så det gør samfundet mere bæredygtigt? Nogle af jer, der har et bud på det?
tror jeg. I hvert fald vil jeg sige, at der er jo sket en enorm forandring af pengesystemet de sidste 50 år, som ikke bliver diskuteret nok i samfundet. Altså, man har sluppet guldet. Altså, penge er jo i virkeligheden en snedig opfindelse til regulering af mange ting i samfundet, som engang var forankret i en eller anden form for virkelighed, som var noget guld, nogle guldbarer nede i Nationalbanken, ikke så langt herfra. Og fra et eller andet tidspunkt i 60'erne slap man det der med, at der skulle være lige så meget guld i kælderen under Nationalbanken, som staten havde ude at rode i økonomien. Og det har betydet, at alle mulige andre end staterne og kongerne og møntforetagerne kan lave penge. For eksempel bankerne. Bankerne laver fiktive penge hele tiden. Og de der penge, folk låner til deres friværdi og bruger på deres friværdi på osv., al den hede, der har været i nålerne, det er rene fiktive penge. Og det skaber nogle forbrugsmønstre, som er fuldstændig åndssvage, og som gør, at folk skal have installeret alle de der samtalekøkkener, som de måske i virkeligheden ikke er særlig begejstrede for, hvis man trykker dem lidt på maven og spørger efter. Og det vil sige, at vi ikke så meget spørgsmål om pengesystemet kan opdateres. Det vil hjælpe, hvis det bare kom tilbage til gamle dage, hvor penge var noget, man kunne omsætte til guld. Og det er helt klart, at vi bliver nødt til at se i øjnene, at en masse af de der vækstfænomener, vi har i samfundet, jeg er bestemt ikke imod vækst, men jeg er imod åndssvag vækst, og meget af den åndssvage vækst kommer af, at pengene er blevet selvstændiggjort fra den materielle produktion og fra de materielle værdimålere som guld, og det skal vi virkelig få lavet om på. Og på den måde kan der også godt teknologisk være nogle håb i blockchain-teknologier og de der nye måder at regulere penge på og økonomiske værdier på, som er på vej. Der er en anden element, det er fuldstændig rigtigt det der med, at i det man løsrev penge fra guld, så fik man, hele bobble-fænomenerne, ikke? Som også giver de her økonomiske kriser. Men den anden ting er jo også, at man har også løsrevet penge fra produktion. Altså, jeg læste på et tidspunkt, at i 50'erne, der brugte man, jeg tror det var sådan noget, altså 30% eller 20% af sin indkomst på husleje, og resten blev brugt på mad. I dag der er det jo omvendt, hvis I tænker over det. Altså hovedparten af jeres indkomst bliver brugt på husleje, som er en fiktiv ting. Det er ikke noget, der producerer noget. Mens at mad er blevet billigere og billigere. Ikke? Så det er jo ikke, det er jo ikke så mærkeligt, at landmændene er presset. Altså, som man kan sige, altså en ting er løsrevelsen af guldet, men en anden ting er også, at du går ind i en økonomi, hvor den er løsrevet fra produktion, og hvor mere og mere bliver, altså mere, flere og flere penge, og ikke mindst profit, bliver lagt i spekulativ, altså en rent spekulativ økonomi, ikke? Og det gør jo, det er jo det, der gør, at det er så sindssygt ustabilt, det system, vi opererer i. Og hvor at du hele tiden har den her vækstmotor, ikke? Som er ødelæggende. Ja. Bare lige en kort kommentar til det her med blockchain-teknologien, som jo er, kan sige, et alternativ til den pengeøkonomi, som vi traditionelt har, som nu, hvor pengene skabes gennem banklån, og ikke via nationalbankerne. Det synes jeg er et eksempel på, at vi ikke længere kan gøre det rette, men kun det mindst forkerte. Fordi hvor der er nogle måske kan sige, økonomiske, filosofiske argumenter for bitcoins, så viser det sig, at den her blockchain-teknologi, som ligger under, den bruger så meget strøm, at det svarer til hele landets energiforbrug. Og nogen har regnet på, hvor meget CO2 alene den her blockchain-teknologi udleder. Så og jeg skal ikke gøre mig klog på, hvad der så i den store utilitaristiske målestok er det rigtige at gøre, og tage på det ene eller tage på det andet, eller er det bedst, at de på en eller anden måde er under demokratisk kontrol. Jamen, det er de jo så heller ikke mere. Men altså, det er så komplekst. Og det synes jeg ikke, vi taler så meget om. Det, nu, jeg startede med håbet og frygten, men der er også bare den her basale forvirring, hvor rigtig mange mennesker gerne vil gøre det gode. Jamen, så køber de os bare sammen i 10 år, og så køber de Teslaen, og så er de rigtig gode, og så læser de i avisen næste dag, hvor meget CO2 der faktisk bliver udledt til at overhovedet producere den her Tesla, så de skal køre i den de næste 15 år, for at det bedre kan betale sig, end at de kan have kørt i Golfen, de også kunne have købt. Altså sådan nogle ting, ikke? Man holder op med at købe nogle bestemte varer, fordi de er produceret af børn i Bangladesh. Og så finder man ud af, at når de penge ikke længere flyder ind i Bangladesh, så betyder det, at rigtig mange børn kommer ud i yderligere fattigdom. Og, altså det, i et forkert system kan man ikke gøre det rette. Så derfor så er det jo rigtigt, hvad Rane også siger, at vi skal ændre systemet på en eller anden måde, og ikke lægge det ud til private, og kunne overskue det her og blive politiske forbrugere, fordi det er umuligt for almindelige mennesker. Og med det leder jo fint over til de spørgsmål, der kredser om det kommende valg og politikerne. For hvis vi skal ændre systemet til at gøre det rette,
Hvad skal der så til for at få politikerne op af stolene? Tror du bliver helt konkret spurgt, hvad du ville gøre, hvis du var statsminister? Jeg ved, der har været mange, der har stillet op til den post her på det seneste. Jeg ved ikke, om du er en af dem. Men nu kan du i hvert fald prøve at tænke den tanke. Jeg sad og overvejede, at man ikke, om jeg ikke kunne stemme på nogle af de andre, så de fik flere likes, så det kom lidt ned. Man skal give magten til dem, der ikke vil have den. Ja, det er jo en gammel visdom. Men grundlæggende handler det jo om at spørge nogle flere end sig selv. Grundlæggende handler det om at involvere nogle flere mennesker i beslutningerne og decentralisere en masse ting. At få komme ud af den der skrivebords- og hovedkvartertænkning, som er ved at ødelægge vores samfund på mange måder, og komme tilbage til mange af de dyder, der lå i, hvordan lokalsamfund fungerede. Jeg tror, at det handler om at være meget lokal med alt det materielle, som handler om atomer, altså om mennesker, om mad, om energi og alle de her slags ting. Og så ekstremt global om alt det, som handler om idéer og ånd og sjæl, som man kan klare gennem internettet. Og få skabt en dynamik i samfundet på de der ting, det tror jeg er meget, meget vigtigt. Og involvere mange i de her spørgsmål. Og hvis man så spørger, hvad skal man gøre for at ryste op i politikerne frem til næste valg, så vil jeg sige, det skal man ikke gøre noget for. Det har alle dage været min overbevisning, at man skulle ikke gøre noget for at ryste op i politikerne, man skulle gøre noget for at ryste op i befolkningen. For det eneste, politikere overhovedet respekterer, det er befolkninger, og det gør de så kun hver fjerde år, men så gør de det gengæld også. Så man skal aldrig prøve at fedte politikerne til, kan du ikke gå lidt ind for en bedre verden og sådan noget. Det giver de ikke en skid for, men hvis de kan mærke, at befolkningen går ind for en bedre verden, så ser vi lige pludselig så bliver Venstre pludselig hele tiden annoncerer aviserne om, at de pludselig er blevet enormt grønne, fordi at de kan lugte, at det der stemmerne ligger. Så påvirker befolkningen ikke politikerne, det har altid været med kredo, og derfor også svaret virkelig på det der med statsminister. Når folk igennem årene spørger en gang imellem, skal du ikke i Folketinget, så plejer jeg at svare nej. Jeg ønsker at have indflydelse på det danske samfund. Men er det ikke det, du gør hver eneste dag, Svend, på din Facebook? Er det ikke et forsøg, du går i rette med politikerne, og hver eneste forslag, der næsten dukker op? Jeg er imod det hele, simpelthen. Ja. Jo, altså det er det da måske nok. Altså, jeg prøver at diskutere mere med mennesker end med politikere. Det lyder lidt forkert, fordi de er selvfølgelig også mennesker. Ja, nogen har også spurgt mig, om hvorfor jeg ikke stiller op til folketingsvalg eller melder mig ind i et politisk parti, når jeg nu har så mange meninger om forskellige ting. Og jeg havde ikke så elegant en måde at svare på, som Thor lige fortalte om der, men det er virkelig den samme ånd, der ligger bag, tror jeg. Nu er der et næsten ranagtigt spørgsmål med alle det der snak, du har haft om zombier. Vi er i hvert fald lidt derhen af, hvor sandsynligt er Terminator Skynet-scenariet, at AI, altså en kunstig intelligens, artificial intelligence, konkluderer, at menneskeheden er skadelig og farlig, og derfor må termineres. Altså, vi på et eller andet tidspunkt får bygget en kunstig intelligens op, som synes, at vi er nogle forfærdelige, langsomme, ligegyldige individer, som de bedre selv kan styre. Ja. Altså, jeg skal starte med at sige, at altså, Terminator-fænomenet altså, er jo ikke et nyt fænomen. Det tror vi, det er. Altså, hvis I går op her på Nationalmuseet bagefter, det skulle I gøre en af dagene, og betale billet, så vil I se, og I går op i den arktiske samling, så vil I se, at de her shamandragter, som er udstillet deroppe, det er faktisk sådan et konglomerat af dyrekroppe, som shamanen har taget på for at få de kapaciteter, dyret har. Altså hvis de er Amazonas, det er faktisk den samme kosmologi over hele, store dele af verden. Altså i Amazonas, der stikker shamanen knorhår ind i kinderne, altså, og maler kroppen som jaguar, så han kan blive en jaguar. I de kolde områder, hvor man ikke kan male kroppen, fordi det er for koldt, der tager man dyretøj på, så man får kapacitet af en bjørn og et rensdyr, en fisk osv. Og det er jo det Terminator-fænomenet er. Det er, at du enhancer din menneskelige kapacitet ved at låne rundt omkring fra naturen eller fra teknologien til at kunne gøre det. Ikke? Så Terminator, altså Terminator har altid været blandt os, kan man sige, ikke? Og på samme måde som at vi både er fascineret og bange af Terminator, så er man også fascineret og bange for de her shamaner, som på den ene side
kan kurere sygdomme og gøre alt muligt andet, men også kan blive kannibalistiske destruktionsmaskiner, som konsumerer alt omkring sig. Så derfor finder man i nogle samfund, at de slår deres egen shaman ihjel, fordi de bliver bange for ham eller hende. Ikke? Så det, på den måde er det scenarie, der beskrives her, i virkeligheden historisk velkendt fænomen. Altså, og det kan gå begge veje, og jeg tror, at at det er ikke usandsynligt, at der kommer en eller anden konfrontation på et eller andet tidspunkt mellem robotter og eller cyborgs og med ved, og så kan man sige almindelige dødelige mennesker. Altså det er jo klart, det er et spekulativt scenarie, men som jeg siger, hvis du kigger historisk, så har du faktisk det scenarie kørende igennem hele historien. Ja. Der er nogen, der mener, i hvert fald der er nogen, der forsøgt, forstår jeg, at forsøge at undersøge, om vi allerede er kommet ind i en eller anden, en eller anden ny tidsalder, hvor maskinerne faktisk har overtaget, og det vi opfatter som bevidsthed er i virkeligheden bare, fordi vi er koblet på den her Matrix. Ja. Det må være noget, du kender lidt til, Thor, med altså sådan den der teknologiske side af det her spørgsmål. Altså, det ligger jo i the very nature af den idés natur, at hvis det passer det, du siger, så ved jeg det ikke. Præcis. Fordi det hele går ud på, at vi ikke ved, at vi i virkeligheden er dukker i nogle andre spil. Og det er en meget populær teori, den der simuleringsteori, at vi i virkeligheden lever i en simulering, og der er mange fysikere, der er mange matematikere, som er tilhængere af den der forestilling, og det er i virkeligheden det mest sandsynlige, at vi bare optræder i en eller anden gymnasienørds computerspil i en anden galakse. Inkarnation, hvor mærkeligt. Jeg tror ikke på ham der. Og jeg argumenterer i min sidste bog, Se frem, argumenterer jeg for, at alle de her ting afspejler i virkeligheden en erkendelsesteoretisk naivitet i forhold til det meget enkle forhold, at den verden, vi oplever, er en, vi så at sige selv medskaber, eller kaster ud på en virkelighed. Den er ikke i modstrid med en virkelighed eller noget derude, men vi er meget mere medproducenter af den verden, vi oplever, end vi normalt forestiller os. Og derfor er det hele en simulering, men det er vel at mærke en simulering, som bliver lavet af mig, den jeg oplever lige nu, og ikke af en gymnasieelev i en anden galakse. Tror jeg i den her simulering, jeg lever i. Jeg tror så. Til gengæld, vi lever i den virkelige verden, og jeg tror, at det der simuleringsargument, hvad enten det er den solipsistiske simulering, at det er at den virkelighed, jeg oplever, resultat af min egen mental aktivitet, eller det er den her kollektiv simulering, som der er forskellige science fiction forfattere, og eksempelvis Elon Musk, som er jo bagmand bag Tesla, han mener, det er overvejende sandsynligt, at vi lever i sådan en simulering. Han har sådan nogle matematiske formler for. Jeg ved ikke, hvordan han har fundet på dem. Og det er jo sådan en elgammel filosofisk fantasi der, og hele den moderne filosofi begynder med Descartes, der forestiller sig, at vi kan, måske er vi bare en simulation, det kaldte han det ikke, men en tanke i en ond dæmons sind. Og så når han frem til, at det kan vi ikke være, men han bliver nødt til at indføre Gud, for at komme ud af den her mentale verden. Jeg tror, hele problemet begynder, at vi overhovedet kan forestille os det som mulighed med simulationen, er, at vi begynder at få nogle helt forkerte præmisser om det mentale. Altså, det vil være et langt foredrag at udrede det. Men i 70'erne og 80'erne, der var der en meget drøm filosof, han døde desværre for nogle få år siden, Hillary Putnam. Han var en mand, selvom han hed Hillary, det er lidt sjovt. Og han har et meget berømt argument, hvor han spørger, kan vi være brains in a vat? Kan vi være hjerner i et kar? Og han når frem til, og det er bare til almen beroligelse, jeg kan ikke gennemgå hele argumentet for jer nu, I kan selv læse artiklen, det er meget svært, men meget overbevisende, blevet diskuteret lige siden. Vi kan ikke være hjerner i et kar. Det kan vi ikke. Så den verden, vi erfarer, er faktisk den virkelige verden. Det er ikke en simuleret verden. Når jeg spiser et æble og smager det, så er det æblet, jeg smager. Det er ikke en simuleret bevidsthedsmæssig erfaring af et æble, jeg smager. Det er faktisk æblet, jeg smager. Og det synes jeg er en rigtig dejlig og beroligende idé. men der har vi faktisk en uenighed, tror jeg, som er erkendelsesteoretisk. Men man kan jo sige, at altså det du ikke er kommet ind på, som jo er sindssygt interessant, det er det her med, hvad bevidsthed er. Og det er jo det er der jo ikke nogen videnskabelig afklaring på i virkeligheden. Og man kan jo sige, altså fordelen ved Descartes, altså som ellers er blevet kritiseret lige siden for at sidde og spekulere, der er jeg til, er jeg ikke til, og jeg tænker, derfor er jeg, kommer han frem til.
det er jo, at han faktisk formår at sætte ord på det, altså det fænomen, at bevidsthed er ikke identisk med krop. Altså han siger så, at det ikke har noget med krop at gøre, men bevidsthed er mere end krop. Og jeg tror da bestemt, at fremadrettet vil vi se, at vil vi komme til at erfare og vide, også videnskabeligt, at bevidstheden er langt større end det, vi forestillede os. Altså, der er jo den her berømte, meget interessante bog, den her tyske skovfod, Træernes Hemmelige Verden, tror jeg, den hedder, som jo meget overbevisende, og det er jo understøttet også af forskning, altså viser, at træer har en form for bevidsthed, som vi bare ikke har meget svært ved at forstå, for den er kollektiv. Altså, hvis du vælter et træ, så begynder de omkringliggende træer at give den kunstig åndedræt, hvor rødderne går ned og prøver at holde liv i den. Træerne kommunikerer også med hinanden, hvis der kommer billeangreb og andre ting. Og det uhyggelige ved det er, at hvis man bliver ved med at domesticere skoven ved at skære de gamle træer fra, som man jo gør også i Sverige og sådan nogle steder, jamen så mister de den her evne. Altså så mister træerne den her evne. Ikke? På samme måde som man ved, jo også hos rensdyrhyrder i Sibirien, at hvis du bliver ved med at domesticere dine rensdyr, bliver de sgu dummere og dummere. Altså, så derfor så hvert år skal der en vild ren ind og parre sig med tamrenerne, uden at den forfører hele flokken. Det er det, der er problemet, hvis den det kan finde på. Men altså, at det er simpelthen nødvendigt at få den her, naturens egen, kan man sige, DNA ind i de her domesticerede fænomener. Ikke? Men pointen er, at bevidsthed er jo langt større end det, vi forstår i dag. Er det afsluttende bemærkning, Thor? Jeg tror ikke. Jeg tror, at ligesom de der rensdyrflokke har brug for en vild ren. Ligesom de der rensdyrflokke har brug for en vild ren, så er det rigtig godt i dansk kultur, at vi har fået det, vi har brug for, nemlig en vild rane. Ja, det er sgu meget god. Han skal bare ikke forføre alle rensdyrene. Kun ja, det var nok det helt rigtige sted at slutte i aften. Klokken har jo for længst passeret 21, og vi kan konstatere, at jorden er i hvert fald foreløbig ikke gået under. Jeg håber, at I alle sammen har haft en rigtig god aften med masser af kalorier til nye tanker og måske til handlinger. Og måske går I hjem med en fornyet tro på, at vi ved fælles hjælp kan klare nogle af de her udfordringer, som planeten står overfor. Og husk altså, at der er tre forrygende debataftener mere i rækken om de ultimative spørgsmål. Og I kan jo købe billetter til rabatpris. I kan se på skærmen nu, at vi har nogle problemer med billetsalget herude, som desværre driller os her til aften. Men hvis I skriver en e-mail til den e-mailadresse kmg@natmus.dk, så vil I kunne sikre jer nogle af de der billetter med rabatpris, som vi har sat af til jer netop, fordi I er kommet. Men tusind tak, fordi I kom i aften. Og tusind tak for en forrygende aften til Svend Brinkmann, Thor Nørretrand og Sarah Villerslev. Lad os give dem en kæmpe hånd her til sidst.